Thank you.
Jeg siger ikke så meget. Jeg er træt. Klokken er 8, 5:00. Jeg ligger bare og hygger mig. Så jeg har lidt snakket nok i dag. Jeg kan ikke huske, hvordan man skifter tog. Når man kører hen til et andet tog, så kan man klikke på dem. Man skal nok trykke på nogle af de der F-knapper, F1, 2 og 3. Aktiverer dem på, når man kan trykke på dem, så der kommer nogle tal op. Det gider jeg ikke lige gøre lige nu, fordi så er det heller at gøre det. Når jeg er færdig med det der. Det her video med bevæger sig rundt, jeg går rundt, men jeg kan bare ikke få til at virke. Jeg tror det her, det er bare et, man sætter sit view ned. Altså når man trykker det her, så kan man men man kan også flytte sig rundt, for eksempel hvis man er på sådan et rangerspor, kan man lige flyve lidt rundt og kigge på, hvilken godsvogn der er. Så